Jamen, altså, jeg tænker altid, det er vigtigt at møde mennesker fra forskellige steder. Og også bare opdage, at vi er forbundne alle sammen. Og vi kan connecte på mange forskellige områder. Men også det her med at se for os i Danmark, som altså, for det meste er ret privilegeret, ikke? Og vores elever også sikkert er en del mere privilegeret. Er det rigtig sundt at se, at man kan gøre ting på en anden måde. Og at de laver så inspirerende projekter der, tænker jeg også bare kun kan være fedt for vores elever at se. Vi har faktisk ikke hørt så meget om deres skole endnu. Det er også noget, vi skal i dag. Men vi ved i hvert fald, at vi laver vist lidt de samme ting, men forskellige steder. På en måde så håber jeg, at vi har en masse ting til fælles, men også at vi ikke har, så vi kan lære lidt af hinanden, eller hvad man siger. Og så tænker jeg også det her med, sådan, at altså, globalt medborgerskab, det lyder også måske sådan lidt højt ravne. Men altså, det der med, hvis de kan føle, at de sådan er connected, og de har noget til fælles, og der er sådan en eller anden form for samhørighed, fordi de laver de samme ting, og interesserer sig for de samme ting, og gerne vil det her møde. Hvis de på en eller anden måde kan føle den der sådan connectedness i noget større, det kunne også være rigtig fedt. Ja, præcis. Ja. Det gik godt. Det var rigtig fedt at snakke med nogle andre unge mennesker. De virkede virkelig søde, og også mindede mig bare om andre unge mennesker, som man snakker med. Og så selvfølgelig, fordi vi alle sammen samme alder og sådan noget, men det var bare sjovt og hyggeligt, og vi grinte, og det var bare sjovt at kunne connecte med nogen, når man lever hver sit liv et helt andet sted. Altså, hvad jeg hørte på de andre, så kunne jeg se, at de gik rundt og viste værkstedet, og jokede og råbte og skreg og grinede, så jeg tror, det gik godt. Jeg tror, der var nogen, der fik hygget sig rigtig meget. Og så lagde jeg bare også mærke til drengene derovre. Der blev i hvert fald udvekslet alt fra danske håndtegn til sydafrikanske håndtegn, og der blev udvekslet Snapchat-kontakt, og danse, og der blev grinet højlydt. Jeg tror, de havde virkelig sådan et bonding-øjeblik. Jeg tror hovedsageligt, i den gruppe, der handlede det om kulturudveksling. Jeg lagde mærke til en slutning af jeres møde. Der blev sådan lidt komplimenter. Ja. Og tilbage. Vil du fortælle lidt om det? Ja, det var bare fordi, at hun var virkelig smuk, hende pigen, som interviewede os, og så sagde jeg bare, at hun var rigtig køn, og så sagde hun, det var vi også, og så fortalte de Moon, dem der var der før, havde sådan noget nice noget på hænderne, og så fik vi lige snakke om det. Det var også på en måde sådan, det var en kort interaction, men det var også sådan hyggeligt. Specielt, føler jeg. Jeg tror i hvert fald nogle gange, jeg kommer til at leve lidt med sådan skyklapper på og glemme, at der faktisk foregår ting uden for Danmark. Men verden føles ikke som sådan en stor scary sted, jeg gæst, når man lige snakker med en pige fra Sydafrika. Jeg vil anbefale, jeg synes, det var rigtig fedt, og jeg vil nok gøre det igen, hvis det var en mulighed. Kæmpe anbefaling. Ja.